Vi går på nu. Så kan I høre, hvad jeg siger. Jeg går på nu, og hvis I gerne vil høre den, så går jeg på nu. Ikke den anden, vi så, som jeg lige sendte ud, men I kan ikke tage af det. Jeg er ikke super. Jeg er ikke super noget, jeg havde noget, men jeg håber ikke, I så mig. Ja. Vi ses om lidt, så kommer jeg på.